Velkommen til denne pressemøde, og velkommen til alle lyttere og seere. Nu i forhold til mere åbning af vort land, af Grønland, så tyder det, at borgerne har fulgt myndighedernes råd og anbefalinger. Og på grund af det har der været meget, eller stort set ingen smittelser. Og det viser, at vores anbefalinger og råd har virket, og at borgerne har fulgt myndighedernes anbefalinger, og det glæder vi os over. Og i forhold til åbningen af Grønland, er vi fuldt i gang med at udarbejde en bekendtgørelse, og der har været det samme langsom åbning i Danmark også. Og i dette tilfælde har det også vist sig, at der ikke har været den store spredning af virus. Og det viser sig, at det ikke er det store udfordring. Bjørn spærer lidt for kameraet her. Tak. Jeg fortsætter. Det samme har der ikke været det store smittespredning i Island, heller ikke i Færøerne. Så derfor, med hensyn til det næste skridt, er vi fuldt i gang med at forberede os og gøre os parat. Og vi har meldt klart, at når vi åbner for et andet land, skal det være skal det være et krav, at landet, som vi åbner for, ikke har et stor risiko for smittespredning. Så med hensyn til det nye udstyr har vi skaffet, og for at undgå smittespredning har vi taget nogle forskellige tiltag, for eksempel hvor vi har lavet forskellige kampagner omkring myndighedernes råd. Hvis vi kigger på den nye bekendtgørelse, så er det væsentligste ændringer at vi åbner for fri intern transport og rejser. Det vil sige flyrejser og der er forskellige andre former for rejser er fuldt åben nu, men der er selvfølgelig nogle særlige krav. Og fra om 2 uger gælder den nye bekendtgørelse, og når indrejsende ankommer til Grønland, er der ikke længere det krav om, at man skal blive testet efter 5 dage. Men derimod, når man ankommer til Grønland, skal du tidligst og senest 5 dages gammel bevis på, og at den bevis skal vise, at du ikke er smittet. Derudover er der en sumutblanket, som skal udfyldes, og i bekendtgørelsen står der klart, at med hensyn til sammenkomster er den blevet forlænget, så den gælder indtil 31. december. Og med hensyn til de store arrangementer må der kun være maks 100 mennesker, og i udendørs arrangementer må der kun være højst 250 mennesker. I forhold til restauranter
I forhold til brandmyndighedernes anbefaling kan det kun være halvdelen af det antal, som brandmyndighederne tillader. Og med hensyn til byer og bygder, som man kan ankomme til, så er det jo i forhold til kommuner Rafik som Masok, er det Nuuk og Bamiut. I Qeqata Kommune er det Sisimiut, Manitok, Gangerlussuaq. Og i kommunen Kujalaq er det Qaqortoq, Narsaq og Narsarsuaq. I kommunen Qeqatalik er der tale om Asiat, Qasigianguit og Qaqortarsuaq. Og i Avanata Kommune er det Ilulissat. Og med hensyn til krydstogtskibe er der også nogle særlige krav. Der står der, at hvis et krydstogtskib skal lande eller ankomme til Grønland, så skal den ikke have været i et andet land i de seneste 14 dage. Og der skal være et krav her i Grønland, for indkommende i Grønland, indrejsende i Grønland, at dem, som ankommer til disse nævnte byer, at det skal have en bevis på, at det ikke er det vil sige, at man skal have en mundbeskyttelse, hvis du vil ankomme til disse byer. Men interne rejser behøver man ikke at have en mundbeskytter. Så vil Henrik præsentere omkring forskellige foranstaltninger og sundhedsmæssige ting. Tak for det. Ja, så er vi så kommet til en ny fase. Nu er der gået over et halvt år, siden vi første gang hørte om covid-19. Jeg fik den første mail fra WHO den 9. januar 2020. Og vi har lært rigtig meget siden. Vi har undgået de store skader her i Grønland. Og vi har nu samlet al den erfaring til også at kunne komme videre. Og det er derfor, at man også rent sundhedsfagligt nu også kan anbefale naalakkersuisut, at vi går ind i en yderligere åbning af Grønland. Men som Kim også nævner, så er der nogle områder i landet, som vil være mere sårbare over for smitte. Områderne er isolerede. Det vil være vanskeligt at opdage sygdom og inddæmme sygdom visse steder i Grønland. Det er derfor, vi har anbefalet, at man skelner imellem nogle områder, specielt omkring byerne, og så bygder og andre områder langt væk fra hospitalsfaciliteter. Det giver god mening, når man skal tale om, hvorledes man fremover skal kunne håndtere en eventuel smittespredning. Fordi vi må også gøre os klart, at det er ganske sandsynligt, at der kommer ny smittespredning i Grønland igen, når nu der bliver fri indrejse. Men det er vi nu godt forberedt på. Vi har købt 5 nye testmaskiner, og vi har set billeder af dem her til morgen, hvor de er på vej op i flyet i Kastrup og vil komme ud på kysten. De vil nå Ilulissat, Asiat, Sisimiut allerede i dag, og inden for de nærmeste dage, der vil det også være det nødvendige apparatur i Qaqortoq og i Tasiilaq. Vi får nu nogle meget avancerede testmaskiner, de 5 steder der, som inden for meget kort tid
det vil sige timer, kan analysere halsbrydninger og finde ud af, om folk er smittede eller ej. Det er en helt afgørende forudsætning for at kunne bekæmpe et udbrud, og det er blandt andet derfor, at vi har været afventende indtil, at vi fik etableret disse testmuligheder. Det er et stort projekt og stiller store krav også til sundhedsvæsenets medarbejdere at kunne gå ind og håndtere det her. Men det er der blevet arbejdet rigtig hårdt på i sundhedsvæsenet, og det er vi overbevist om, at det fungerer her fra næste uge af. Men samtidig, selvom vi nu har muligheden for at inddæmme, så er det jo stadigvæk helt afgørende, at man også opretholder alle de andre retningslinjer. Vi har jo set ude i verden omkring os, at vi må erkende, at det faktisk ikke går særlig godt. På verdensplan bliver det her covid-19 faktisk jo et større og større problem. Og det gælder også i nogle områder, hvor der kommer personer hertil. Altså der er jo dele af Europa, som nu også på ny har udbrud. Og derfor er det helt afgørende, hvis vi skal komme igennem covid-19 her i Grønland, uden at få de store problemer, at alle holder helt fast i de retningslinjer, som Kim også har nævnt. Det vil sige, at alle forhold omkring forsamlinger og den slags ting, som udgør en stor risiko, det holder vi meget fast i stadigvæk. Og det bliver vi nødt til så lang tid det her det varer. Og vi må jo efterhånden også erkende, at covid-19 det kommer til at vare længe. Det er ikke forsvundet i år. Det må vi i dag erkende med den viden, vi har nu. Så vi er nødt til nu at tænke lang tid fremover. Hvad er det for regler, der skal gælde, og hvordan skal vi forhindre, at der sker noget voldsomt i Grønland? Endelig er der jo også de regler, som gælder omkring os alle sammen, og som er helt afgørende for at undgå smittespredning. Nemlig at holde afstand, at undgå at få den tætte kontakt, som gør, at smitten den spreder sig. Velvidende, at det stikker dybt ind i vores hjerter, at man ikke kan have den adfærd, man altid har haft. Men lige nu er det bare helt afgørende. Vi ved også, at håndhygiejne og brug af håndsprit er helt afgørende, og at man ikke nyser og hoster hinanden op i hovedet. Og undgå at spytte, netop fordi, at vi ved, at alle disse ting er det, som medfører, at der sker smittespredning. Og vi ved aldrig, hvornår det lige pludselig er her. Og derfor er vi nødt til at tage de her forholdsregler hele tiden. Men hvis vi gør det, så tror vi også på, at vi faktisk kan opretholde Grønland som et land, som undgår en egentlig epidemi med covid-19. Det er målet. Det er vores ambition, at vi faktisk kan komme igennem det her, uden at Grønland bliver ramt, sådan som stort set alle andre lande i verden er blevet. Tak. Henrik. Så vil vi også have politimesteren Bjørn have ham på bordet. Værsgo. Tak for det, Kim. Kim Rønner. Politiets opgaver i relation til corona i Grønland, det er nærmest 4 ting. Det er selvfølgelig vores opgave at håndhæve de regler, som man politisk fastsætter skal gælde her i landet. Det vil sige, de regler, hvor man politisk har besluttet sig for, at hvis man overtræder dem, så kan man foranstaltes. De regler, det er vores opgave at håndhæve. Derudover så er politiet jo sammen med vores kolleger i Danmark og på Færøerne kongerigets grænsemyndighed. Så det er også vores opgave at sikre os, at det er de rigtige mennesker, der får lov til at komme ind i kongeriget over Grønlands ydre grænser.
Og det gør vi i overensstemmelse med de regler, der bliver udmeldt fra regeringen, om hvilke lande er det, der har fri indrejse i kongeriget. Derudover så ser vi det også som en virkelig vigtig opgave for os at være klar til at deltage i krisestyringen, hvis det værste skulle ske, nemlig at vi pludselig får en ukontrolleret smitte i Grønland, der gør, at vi lynhurtigt bliver nødt til, alle myndighederne og private sammen, at få ændret vores tilgang til styringen af vores indsats mod corona. Skulle det ske, så er vi i politiet klar til at gå ind i hele krisestyringsorganisationen igen. Og så selvfølgelig så deltager vi fortsat i den strategiske coronastab, hvor vi sidder og rådgiver Naalakkersuisut om, hvad man bør gøre her og nu. Jeg vil godt lige sige et par ord om håndhævelse af reglerne. Vi har i politiet oplevet en enorm stor opbakning og støtte og samarbejde fra hele befolkningen og fra erhvervslivet, herunder størsteparten af detailhandlen, når vi taler om at håndhæve de regler, der gælder i dag. Vi har set rigtig, rigtig mange gode løsninger, for eksempel i restaurationsbranchen for at håndtere i nattelivet, hvor mange mennesker, der kommer ind på for eksempel diskoteker og værtshus. Vi har også set enkelte udfordringer med at overholde reglerne i nogle forretninger. For eksempel sådan noget med landslægens vejledninger, afstand mellem kunderne og håndsprit. Det har vi i langt de fleste tilfælde kunne håndtere med en god samtale med forretningerne og vejledninger om, hvordan man bør gøre det her. Og det hænger jo selvfølgelig sammen med, at langt de fleste forretninger faktisk gerne vil overholde de her regler. Men en enkelt gang, der har vi måttet udstede en bøde for at overtræde reglerne. Som både Kim og Henrik nu har sagt, så åbnes der nu mere op. Og jeg vil også gentage, at nu hvor der bliver åbnet op, så er det altså vigtigt, at vi alle sammen så overholder de regler, der er fastsat og stadigvæk gælder. Sundhedsrådene, reglerne om forsamlingers størrelser, 100 indendørs, 250 udendørs, og så antallet af gæster i restaurationer og forretninger. Det er bare nogle af reglerne, men det er dem, jeg lige vil nævne her. Vi skal overholde dem. Politimæssigt, der følger vi situationen helt tæt. Vi har det på vores daglige briefinger i vores vagtcentral, at vi skal være opmærksomme på det her område. Der er ingen tvivl om, at politiets udgangspunkt, det er, at vi meget gerne vil klare det her dialogmæssigt og med vejledninger. Måske en enkelt venlig advarsel i ny og næ. Men hvis det bliver nødvendigt, så skal der heller ikke være nogen tvivl om, at vi er klar til at tage bødeblokken op af lommen. Tak skal I have. Vi siger tak til Bjørn. Jeg skal lige gentage og tydeliggøre igen, at vi i forhold til den nye bekendtgørelse, at nu har vi et fri rejse internt i Grønland fra næste uge. Og det gælder jo selvfølgelig for skibe og krydstogtskibe og flytransport, men der er selvfølgelig forskellige krav for de enkelte transportformer. Endvidere, når indrejsende til Grønland, er der tale om 2 byer og 2 bygder, som man kan ankomme til. Og i forhold til så er det steder, hvor det enkelte retningslinjer ikke gælder, men hvor det gælder i de andre steder. Så det vil sige, at der er krav om,
at man skal først til være på det enkelte nævnte byer, inden man tager videre på det andre ikke nævnte byer eller bygder. I forhold til det ikke nævnte byer, det betyder ikke, at jeg skal være i karantæne i Ilulissat, hvis jeg skal tage over til Upernavik. Men det kræver, at jeg skal være testet, mens jeg er i Ilulissat. Men inden man tager over til Grønland fra Danmark, så skal man selvfølgelig udfylde Sumut-blanketten. Og den skal være højst 5 dage gammel. Og derudover, med hensyn til forsamlinger, som Bjørn nævnte, kan der højst være indendørs 100 mennesker, og udenfor kan der kun højst være 250. Og i restauranter og værtshuse er det kun halvdelen af antal, som brandmyndighederne tillader. Så det vil sige, hvis brandmyndighederne har sagt, at der kun må være 250, så er det altså kun 125, der må være inde i et bygning. I forhold til turisme, når krydstogtskibene ankommer, er der et krav om, at det ikke skal har været i andre lande i de seneste 14 dage. Så der har været nogle justeringer, og det er vigtigt, at man følger disse anbefalinger og vejledninger og regler, og jeg anbefaler kraftigt, at disse bliver fulgt. Siden vi startede i efteråret, har der været 13 smittet i Grønland, men lige nu er der 0 smittet i Grønland, fordi man har fulgt myndighedernes anbefalinger. Men derimod, i forhold til genåbningen af Grønland, kan jeg sige, at vi må tage det som det er, og tilpasse os og tænke lidt anderledes, hvordan vi interagerer med andre mennesker, og hvordan vi handler ind, og i forhold til vores ferier, og ændre på vores måske ferieplaner eller vaner. Så helt klart vil jeg sige, at disse anbefalinger skal blive fuldt 100%, og med hensyn til sundhedsvæsenet skal jeg sige, at sundhedsvæsenet er klar til at pågribe, når tilfældet kommer. Nu kommer vi til spørgsmål fra pressen. Du nævnte det sidste gang med hensyn til genåbningen, at der er 3 faser. Nu er det 3. Og sidste gang nævnte du, at der er 3 faser i genåbningen, og denne er den første, som gælder indtil den 20. Vil det sige, at fra næste uge, fra mandag af, at den næste fase gælder? Det vil sige, det skal forstås således, at der har været nogle store forandringer fra dag til dag førhen, men dengang har vi ellers planlagt os, der skal være 3 faser. Men lige nu kan vi se, at det 3 faser er en vejledning for os. Men lige nu er der jo kun 0 smittet. Og det er derfor, det er meget vigtigt, at man følger myndighedernes anbefalinger, for at hvis vi skal beholde det nul antal smittet. Men med hensyn til genåbningen af Grønland, så må vi antage,
at der kommer på et tidspunkt en smittet ind i Grønland, selv om man er blevet testet fra Danmark, inden man kommer til Grønland. Så det er derfor, at det er meget vigtigt, at når indrejsende føler sig, at de har det lidt dårligt, eller noget som helst, at det skal med det samme ned til hospitalet og blive testet, uden at man interagerer med andre mennesker. Det vil sige, fra på mandag åbner vi op for andre, og med hensyn til krydstogtskibe og det andre, som kan ankomme til Grønland. Hvornår vil I præsentere planen om dem? For det første, vi følger Danmarks anbefalinger omkring udenrigspolitik og regler, så vi følger deres anbefalinger, for eksempel som Danmark har udelukket, som vi også skal følge. Og vi følger tæt sammen med, hvordan Danmark gør i forhold til smittespredningen og lignende. Der er måske ellers nogle andre muligheder, men i forhold til det specifikke lande, hvor der er blevet ramt rigtig hårdt, er der ikke mulighed for, at vi kan få indrejsende derfra. Tak. Jeg har en spørgsmål til politimesteren. Ud fra det, vi kan forstå, har amerikanske militær, er der meget smittespredning gennem det amerikanske militær. Jeg ved ikke, om det er mere amerikanske, men i forhold til Thule Air Base, har kongeriget på vegne, I arbejder på vegne af kongeriget Danmark, har I styr på, eller har I kontrol over for dem amerikanske militær, der ankommer til Grønland og rejser frem og tilbage? Det følger af de internationale aftaler, der er indgået mellem USA og med kongeriget, at amerikanerne må for at lave militæropgaver i det amerikanske forsvar, herunder på Thulebasen, så må de selv styre, hvem der rejser fra USA til Thulebasen for at lave militært arbejde. Det blander vi os politimæssigt ikke i. Det vi sikrer os, og nu tillader jeg mig at bevæge mig lidt over på landslægens område, det vi jo sikrer os, det er, at man sundhedsmæssigt har styr på det på Thulebasen. Og der ved jeg, at man på Thulebasen har lavet en lokal regel om, at alle, der ankommer til Thulebasen, de går i 14 dages karantæne. Hvis vi så tænker, at en amerikaner, og det er i princippet ligegyldigt, om han er soldat eller civil ansat på Thulebasen, han ønsker at bruge sin ferie eller en forlænget weekend på at tage uden for det militære område ved Pituffik, så gælder de almindelige indrejseregler, som vi skal håndhæve. Og det er ikke et anerkendelsesværdigt formål for en amerikaner at tage på ferie i kongeriget i øjeblikket. Så det vil han ikke få lov til. Han skal blive på Thulebasen. Hvorimod eksempelvis hans kanadiske kollega, hvis han skulle have sådan en på Thulebasen. Canada er omfattet af dem, der godt må indrejse til landet. Det får de så lov til. Man er åbnet for det specifikke og bestemte lande. Har vi den samme liste som Danmark, eller har vil vi have en anderledes liste som Danmark? Netop som Kim også sagde, så retter man sig i Grønland efter de samme regler som Færøerne og Danmark. Så den liste, der er lavet med hvilket lande
du kan være bosiddende i, og så få lov til at rejse ind i, det er den samme for hele kongeriget. Og den ligger blandt andet på Udenrigsministeriets hjemmeside og på politiets hjemmeside i Danmark. Og på den liste, det er flertallet af EU-landene, og så er det en håndfuld lande yderligere. Det er faktisk de eneste, der kan få lov til at rejse ind i Danmark på ferie. Resten, der skal man holde sig væk, hvis ikke man har for eksempel et arbejdsmæssigt eller et familiemæssigt årsag til at besøge kongeriget. At uanset hvad, hvert menneske, der ankommer til Grønland, skal blive testet. Der skal være et udfyldt sumutplanket og et bevis for, at man ikke er smittet, som man overleverer til myndighederne eller Air Greenland. Og man skriver, hvem man vil besøge og hvor man vil ankomme, og det er sådan en slags krav, vi har stillet. Tak. For Naalakkersuisuts formand, du nævnte, at der er nogle at man kan rejse frit til de enkelte steder, men ikke til de enkelte steder, hvor det ikke er blevet nævnt her. Kort sagt, ja. Det skal forstås således, at for eksempel, når jeg skal til Upernavik fra Danmark, fordi at Upernavik ikke står i denne liste, så skal jeg have en første stop i Ilulissat, og inden jeg tager fra Ilulissat til Upernavik, så vil jeg opholde mig i Ilulissat i 5 dage i Ilulissat, og hvis testen viser, at jeg er negativ for smittespredning, så kan jeg rejse videre til Upernavik. Det er myndighederne, der betaler for testningen, men lige nu, at det kan jo være, at jeg bor hos min familie, men der er krav om, at jeg skal først opholde mig i Ilulissat mindst 5 dage, inden jeg går videre til Upernavik for eksempel. Så skal jeg også blive testet før. Det er den krav, som har gældet siden vi startede med dette beredskab. Så myndighederne betaler for karantænestedet og med hensyn til test. Kom lige nogle gode oplysninger der. Så skal jeg bare lige være sikker på, at jeg har forstået det rigtigt. Man skal have en negativ test, før man rejser fra Danmark. Og hvis man skal til en af de bygder, som ikke er på listen, så skal man blive 5 dage et sted og retestes, inden man må rejse til sin slutdestination. Det er rigtigt forstået. Det vil jeg godt lige have være sikker på. Og så datoen for, hvornår vi åbner. Er det mandag, eller hvad? Fordi det hørte jeg Maja sige. Ja, det er korrekt forstået. Og den nuværende bekendtgørelse, den udløber først mandag kl. 24. Så den nye bekendtgørelse vil først træde i kraft fra tirsdag. Tak for denne pressemøde. Og jeg ønsker alle borgerne for en rigtig god sommerferie. Og der er selvfølgelig nogle enkelte, der vil være lidt bekymrede i forhold til den nye genåbningsfase. Men jeg vil sige, at alle skal følge myndighedernes råd. Så lad være med at kramme nytilkommende. Husk at nyse på ærmet og vask hænderne ordentligt. Og lad være med at spytte over det hele. Så vi skal følge disse råd og anbefalinger. Og politimesteren har tydeligt gjort, at der er nogle krav i forhold til forsamlinger, som vi må altså følge.
Der er mange besøgende måske i de enkelte butikker, og der er måske nogen, der ikke har fuldt forstået anbefalingerne, men jeg vil sige, at indtil nu skal vi være stolte over, at vi har fulgt, og der kun har været 13 smittet i den hele periode i forhold til hvad andre lande har oplevet. Det har været selvfølgelig hårdt for os alle sammen, men jeg kan sige, at i forhold til beredskabet, der har arbejdet hårdt, og coronastaben har ydet og har ydet et kæmpestort arbejde. Det skal have et stort ros herfra. Det har lavet et kæmpestort projekt og et kæmpestort arbejde i forhold til beredskab og de andre arbejdende, der arbejder i andre områder, så for at vi får den mest almindelige hverdag for os. Så det har selvfølgelig været en stor succes, hvad det angår deres arbejde, så jeg har ikke den store bekymring i forhold til den genåbning, der vil pågå næste uge. Så, fordi vi ved jo, at denne virus, hvis den kommer tilbage, så ved vi, hvad vi skal gøre, og vi er meget mere forberedte end før. Og det enkelte borger er selvfølgelig også mere forberedte. Og vi har jo set, hvordan det har foregået, da smitten var ankommet hertil. Der kunne vi jo se, at borgerne holdt sig derhjemme, og hvor det holdt afstand i butikkerne og de andre steder. Så jeg vil sige, at jeg har ikke den store bekymring, så jeg ønsker jer en god sommerferie, og nyd naturen, og nyd sommeren, og så frem der sker et eller andet, så skal vi nok være hurtige til at sige frem, hvad der sker. Tak for lyttere og seere. Vi siger tak til pressen også.